Velkommen til Rosgård Maskinstationen, en af landets absolut største deciderede landbrugsmaskinstationer. I løbet af 2023, der bliver du klogere på Rosgård Maskinstationen. Jeg er nemt på besøg her for at besøge Jørgen Rosgård, der er en af ejerne, for at høre lidt omkring maskinstationsdriften og hvad for nogle arbejdsopgaver de arbejder med. Men allerede nu der får I et sneak peek, fordi et af de helt store områder her ved Rosgård Maskinstation, det er gyllekørsel. Og her til sæsonen 2023, der har man investeret i ikke færre end tre af de her Votek gyllevogne. Altså det her forholdsvis nye gyllevognsproducent på det danske marked. Derfor så starter vi lige den her lille teaserfilm, hvor I får mere at vide om de her Votek vogne. Vi hører lidt omkring baggrunden for køb og hvordan de umiddelbare reaktioner er, selvom det sker begrænset her i starten af april. Men I får i hvert fald et lille indblik i det her. Vi skal ud og køre med to af chaufførerne på Votek-vognene. De to, som har de to mest, kan vi godt sige, specielle vogne. Den ene er med juletræk, og den anden er med dogwalk. Og det hele det sker efter en kort reklamepause. Vi ses om lidt. Inden vi hører Jørgen Rosgaard omkring baggrunden for valget af de her tre Votek-vogne, så besøger vi Claus og Christian i marken. Først besøg er hos Claus Lauritsen. Han kører med Voteks deciderede verdensnyhed. Den første gyllevogn, som Votek har leveret med juletræk. En ægte nedfældervogn med 22 kubikmeter rumindhold samt 870-38 højhjul på gyllevognen. Traktoren, der er spændt foran, det er en John Deere 8R340. Den har ligeledes en forholdsvis stor dækmontering i form af 1150-42 i bag. Som sagt et ægte nedfældersæt med 3 kubikmeter fronttank sågar for optimal vægtfordeling. Goddag Claus. Goddag Morten. Du kører Votek-vogn med juletræk? Ja. Hvordan kører det? Det kører rigtig godt. Det er du godt tilfreds med? Ja, det synes jeg. Det er nemt at finde ud af, og jeg er rigtig godt brugervenlig. Ja. Der har lige været nogle små opstartsproblemer, men det har vi fået styr på. Så nu kører det bare? Nu kører det, som vi skal. Det er selvfølgelig også, hvor lang tid har du været i gang. Er det en uges tid, du kører det? Eller? Jamen, jeg kører den 3 uger nu her. Okay, ja. Og vi kører lidt. Ja, så det er stadig lidt i opstart. Men indtil videre, så er du godt nok tilfreds med det? Ja, ja. Det er i hvert fald blown, efter vi er kommet i mål der. Så det er blown rigtig godt. Ja. Hvordan er det, du styrer over for den der? Nu har du sådan set to, hvad skal man sige, styringer, altså en til... Jeg har potentiometer her, hvor jeg kan... Så når man drejer med en op og ned her, så er der jo sendt til kommando eller auto der. Så er der mange procent, du kører der. Så flytter du den der stille og roligt. Nå, så den der lys der, hvor jeg er. Ja. Hvor højt den skal køre ved der. Og så har du så dit differentialspær herovre. Ja. Så hvis du holder boost-knap inden der, så
du har med at køre den vej, du har valgt. Altså, nu har du frem og tilbage her. Ja. Så det er rigtig... Det er utroligt brugervenligt. Altså, det er nemt at finde ud af, ja. Den er faktisk... Ja, du kan stille den faktisk, hvordan den skal være. Om man bare skal blive med, eller... Det er hurtigt at gøre her, nemt. 340, du har for her, den er stor nok til at magt uden tøj. Nej, det er... Jeg kan godt bruge lidt flere heste, når det er rigtig kniver. Og nu når jeg skal til at køre på sænken, der falder i blå og de ord, der tror jeg, der... Er det 12-række nedfælde, eller hvordan? Ja, 12-række, ja. Så det tror jeg, det bliver, der bliver brug for det hele. Ja, det er helt sikkert. Der har haft lidt flere heste. Ja. Og det er jo derfor, vi valgte med de store hjul og hjuletræk der. Ja, så nemmere at blive ovenpå. Ja, så vi kunne løbe med, så den kunne løbe med i blå og de ord, der. Hvordan er det, når du står ud i traktoren? Kan du mærke det på traktoren? Ja, den er ikke... den vil godt, godt bruge hesten, eller der. Ja. Men, Ved du, hvad brændstof bruger? Hvad det stiger med, når du bruger hjuletræk, eller hvad? Jeg tror, når den lige bliver klemt, der, så er det en 6-7 liter, når den lige stiger der. Ja, ja okay. Ja. Fra cirka fra 40 til 6-47? Ja, 5. Ja. Ja, 5 så det er en 6 liter, der den lige bruger med, bare. Nu er det så lidt tungt her, hvor vi gerne lidt mere gas og stiger. Ja, jeg har jo set 54 nu. Ja. Men hvis du kører og jævn, så der, det er en 5 liter, den tager, så det er jo ikke... Hvordan har du nogle eksempler på, hvad det har gjort, de her høje hjul? Altså, har du nogle... Jamen, der er mange steder, hvor, dem, der, hvor vi ikke kunne køre før, når du kommer der. Den bærer jo oven under, de andre de synker i, og de ikke kan køre med, så kommer du kørende lidt stille hen over det. Så det, ja. Man kan virkelig se en forskel, og så vi kan gå så langt ned i lufttrykgummen. Okay, kører du med mindre luft i, eller hvordan er det? Ja, vi kan køre 1,4 bar i. Men der er ikke lufttryk derpå, er det hvad? Nej. Men med 1,4 bar, der må vi køre over vej også. Nå, det er okay. Ja. Ja, okay. Og hvis vi kører de i mark, så må vi gå ned til 0,8. Ja. Okay. Hvis vi kun kører, ja. Har du et sted over, du skal prøve det, hvor du kan sænke? Altså... Jeg tænker, jeg skal prøve, når vi skal køre et placeringsnedfælde der, ja. Og jeg skal blive i mark der, og så er det plovet jord, og det er så store stykker. Mm. Nu skal den første, jeg skal starte, der er der 72 hektar, hvor gyldetank ligger lige i enden af mark der. Okay. Så det kunne du jo se, hvad difference den gør, ja. Og med bæven og med dieselolie, om det, hvordan den lever og slave. Ja. Det er spændende at se, om man kan se, der forskel her. Ja. Altså, den er lidt tungere lige at slå i gang over vej, men altså, det henter du jo, det er inde i mark også. Altså, er det fordi hjulene er så store, eller ja. Ja. Eller høje, ja. Men det henter du, det er godt tændt i mark i hvert fald, ja. Der sparer du noget. Og bare det, vi kan komme før i mark, altså, fordi den er værd lidt bedre op der. Ja, det kan godt mærke, at ja. Det er noget, du kunne mærke i år, sådan et år som i år, hvor det har været meget vådt og meget tungt. Og ja. I hvert fald også den der 28, vi har fået med, altså der hvor de andre ikke kan køre, der kommer han jo lige stille. Og det kan jeg også se her med nedfældervognen, når vi kører sammen der, eller, når de giver op, der, så kommer jeg rullende lige stille under jorden. Ja. Så det er diameter på dæk, det er alt afgørende? Ja, det er alt godt nok. Ja, så med at du har hjuletrækket der, du kan, hvis du bare sætter til at rende med der, så du holder gang i hjulet, det gør jo en rigtig god stor forskel. Den kører rimelig godt af vognen, den er simpel at komme ind i, og den er brugervenlig. En helt ny mand, han kan komme hurtigt over på, så det er bare lige under 2 minutter, så ved han jo, hvordan der var det. Så. Og det hele stillestedet på det drejehjul, der er ikke noget... Nej, det er bare 10 meter, så kører du bare enderen og med spæring og frem og tilbage. Og så hvis du skal hantere boost, så holder du den bare nede, så bliver den ved, ikke når du slipper. Så bliver den ved med at booste den vej, du har den til at køre der. Okay. Sådan der. Ja. Finder den selv ud af, om traktoren kan frem eller tilbage, hvis det nu Nej, det skal du selv ændre hernede. Okay. Det skal du lige huske at trykke stop. Ja, ja er det det? Men når du kører der, så render den jo selv med en vis procentdel op til 9 eller 10 km i timen. Okay, ja. Og så slår den fra der. Altså, hvis du kører i autoen, eller hvad skal man sige? Ja. Hvordan kører du også med græsmarksnedfælder? Er det kun i foråret, du kører? Eller? Jeg kører op med græsmarksnedfælder, og så kører jeg ekstrakt. Og... Ja. Så det er sådan. Er det mest foråret, den her vogn kører? Eller? Ja, ja, nu er det først lige fundet. Jeg havde en gømmer før jo. Ja. En 23, der kørte jeg... Var det 89.000, jeg kørte der sidste år.
okay. Det er så, ja, det er så over hele året, det er ikke bare foråret så? Nej, i foråret der kørte jeg lige knap 50 der. Ja, okay, det er så også en chat med sådan nogen. Ja. Det er den på de høje hjul. Ja. Er det samme størrelse hjul egentlig? Sammen? Ja, det er samme størrelse hjul, jeg sidder på den her. Og det, den gik jo igennem rigtig meget. Altså, den var virkelig... også med den her lige ved, den render med akslen der, det er jo... Ja. Den kan næsten svømme under vandet. Ja. Der er jo grænser, jo. Og fra Claus kører vi videre mod Christian Gad. Han kører med det, som vi vist kan kalde for Votex gennembrud. En 22 kubikmeter gyllevogn med dogwalk. Hvad er det for en gyllevogn, du kommer til at køre med her til i år? Jamen, jeg kommer til at køre med en 22 tons Votex gyllevogn. Ja. Med en 3 tons fronttank og en ny nedfælder. Og det kranen, den er helt fantastisk. Ja, den, ja. Til buffertank især og telttank. Ja. Ja, for vi ser, det er spøjsel med kran, men... Det er det også, ja. Men det er anderledes, end det, man plejer at se, ja. I hvert fald, ja. Men det fungerer? Det gør det helt sikkert, ja. Nu er det også på grænsen, hvor meget du har kørt med. Hvad har du kørt nu, en uge, eller...? Ja, jeg tror, vi har kørt cirka 10.000 kubikmeter, ja. Alt i alt. Så ja. Det er det hele, ja. Ja. Og hvordan er den morgen, at du skal køre... Jeg tror, du stedfælder, så græsmark stedfælder til sommer, eller...? Ja, så græsmark stedfælder til sommer, ja, fordi at vi har dogwalk på den her, ja. Mm. Så, ja. Og så det stedfælder i foråret, ja. Ja. Og så til raps igen i efteråret. Med sol- ja, okay. Ja. Så den, dem bliver sådan set holdt i gang hele sæsonen. Ja. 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 Hvordan er det, du kommer fra en... du kørte selvkørende før, inden du fik den her? Ja, jeg kørte selvkørende før, ja. Og vi valgte at komme af med den, og så at prøve en gyllevogn i stedet for. Mm. Og har faktisk været rigtig positiv overfor det. Ja, fordi det, jeg skal spørge, hvordan er det at gå fra en selvkørende over en gyllevogn? Det er lidt noget andet, er det ikke det? Det er selvfølgelig anderledes, det, ja. Det er det helt sikkert. Og den selvkørende er jo lidt bedre, hvis det er blød og så videre. Bakker, men altså, det er ikke noget, vi ikke har kunnet tage med gyllevognen. Altså, indtil videre er det gået fint, ja. Indtil videre er det gået rigtig fint, ja. Det er det helt sikkert. Så, og nu er det jo et godt forår, så vi må nøjes med det. Det er sådan, det er jo. Det, ja. Ja. Så skal jeg bare trykke på en knap, så gør den det hele selv? Ja, trykker en knap, og så bipper den sindssygt kranen selv op og lægger den på plads. Ja. Det virker utrolig godt. Og så når du kommer i marken her, skal køre dogwalk, er der noget specielt, man skal gøre, eller jamen, er det sådan, sig selv? Det er egentlig, det passer for det meste egentlig sig selv. Gå i markdrift over bag på kørehåndtaget herovre, egentlig ligesom alle andre gyllevogne. Mm. Klap nedfælderen ud, og så skal man lige aktivere sit dogwalk, fordi ja. den har kørt på landevej. Så skal du lige ind og acceptere, at du må køre ud igen. Ja. Ja. Men det er tryk på en knap, til den tid den skal løbe til, så acceptere. Og det skal man kun gøre den ene gang, indtil du klapper sammen igen. Okay. Og kører hjem, ja. Og så siger du, når den kører med dogwalk, så er hjulene låst, så det er ikke sådan, den drejer ikke super skarpt med... Nej, du kan faktisk ikke, du skal faktisk ikke dreje med dogwalk til, fordi altså, hjulene de drejer ikke, de er låst derude. Ja. Så når man kommer til enden, så kan du aktivere ind i køreskærmen, at når du slukker gyllen, så trækker den selv ind. Okay. Så det er, altså den er virkelig brugervenlig og gennemtænkt der skærmen. Ja, det fungerer godt. Ja, det fungerer rigtig godt. Ja, du har navigationen foregår så i det der rullehjul, du har der? Det foregår rullehjul, der er også touchskærm. Ja. Så det kan man sådan set selv vælge, hvordan og hvorledes. Ja. Og når vi så på dogwalk, så er det bare den her mellemstykke herom mellem lift og gyllevogn, der sådan set gør, eller mellem nedfælder og gyllevogn, der gør, at nedfælderen stadig kører, hvad skal man sige, vinkler ret på kørselsretning. Ja, det er det, ja. Den sidder faktisk bare i liftarmen, det her drejelad. Og den sidder med en sensor, så den drejer de samme grader, som ja. Vognen gør, ja. Og er vi helt ude i dogwalk nu? Nej, vi kører faktisk ikke helt ud nu, nej. Vi kører egentlig kun 60-65% i dogwalk. Så den kan gå endnu længere ud endnu. Men lige nu render den faktisk forbi hinanden. Eller, ja. Ja. Så, Og er det for at være sikker på, at du kan trække det her i tidligt for, at du ikke kører den helt ud 100%? Ja, lige præcis. Det er for at være helt sikker på, at vi simpelthen kan slæbe den. Den er tung at slæbe helt ud, fordi ja. Du har et hjul, der skal grave, eller ja. lave hvert spor. Ja. Ja. Så det er sådan set et ulempe med dogwalk, det er, at det bliver svært at trække, ja, hvis det kører det samme spor. Det kan man også tydeligt mærke fra sig selvkørende af, at når den kommer ud i dogwalk, så hvis det blev rigtig blødt, så er det med at få den trukket ind, for ja. så blev det svært at trække, ja. Og det er fandme fordi, at den skal skubbe foran hver dæk. Ja. Men med græsmarker er det selvfølgelig ikke et problem, det plejer for det meste ikke at være blød. Det er også mest i græsmarker, I kører dogwalk måske? Ja, det er det, ja. Hvis kunden ønsker det, så gør vi det. Men ellers nej. Men altså, man kan også bare tage drejeledet af, den sidder bare i liftarmen, ja. Ja, okay. Ligesom normalt nedfælder. Så den er faktisk bare at spænde utrolig nem af, ja. Og så har jeg haft en afløser på for første gang her i går,
og han, det tager jamen, en halv time, så kunne han køre med den skærm der. Det, okay, så det er forholdsvis nemt at gå til? Det er utroligt nemt at gå til, ja. Det er det helt sikkert. Og der kan gå ind, du kan gå ind i skærmen og se, hvad alle knapper er til på joysticket. Mm. Så hvis du er i tvivl om noget, en ny mand han skal på det, så kan han gå ind og trykke, ja, og vise dem, hvad alle knapper er til. Det er så også nødvendigt. Det er ikke for, at det står så meget på joysticket. Nej, det gør det ikke, nemlig ikke, nej. Så det, ja. Den forkender. Ja, det er det helt sikkert. Du kunne selv køre maskinen før, hvordan, ja, er det så med den her sammenligning? Jamen altså, det er faktisk positivt, fordi der, den er selvfølgelig, jeg tror, den vejer 20-25 tons mindre hele sættet her, end den anden gjorde. Ja. Og der er faktisk ikke noget at se bagefter. Nej, okay. Det ser rigtig, rigtig fint ud, ja, at gøre det her. Og der kan være en lille udfordring, når vi skal op ad bakkerne, men altså, så er det jo bare at få det til at passe med, at man skal køre nedad, hvis det, ja, er det klart, der havde man kunne få lidt flere. Det var lidt bedre. Effekt, mere effekt her. Det må man sige, ja. Men den havde det dobbelte hestekraft, så den brugte over den dobbelte diesel. Ja, ja. Så, det hænger, ja, sammen. Ja, det gør det helt sikkert. Nej, for jeg har kørt på de her 10.000 kubikmeter, jeg har kørt 22,7 liter i timen i gennemsnit. Okay, så det er ret godt mål. Det er faktisk imponerende, ja. Især nu her, fordi jeg har været sådan lidt fedtet. Det er jo ikke sådan rigtig godt forårsvær endnu. Altså. Nej, det har det ikke. Det har været rigtig dårligt, og det er derfor i græsmarker, at det har ikke altid været alt for godt. Og nu er vi kommet tilbage til Rosgård Maskinstation og fanget Jørgen midt i telefonstormen her i det tidlige forår. Jørgen, hvordan kan det være, at I har købt 3 Votec-vogne til sæson 2023? Vi havde en selvkørende, som vi skulle have, ja, som vi ville lave med. Så skulle vi have lidt en alternativ til det, at vi arbejdede både i nogle andre selvkørende eller ny af det samme mærke. Men det endte egentlig med, at vi godt kan lide at have en traktor foran, så hvis det sker et eller andet, så kan vi spænde af og sende en anden ind for. Og så fik vi sådan en Votec at køre med sidste år på prøve. Og den overraskede positivt, altså både med den storkvok og den store hjul, og den bærer helt fantastisk op. Faktisk bærer lige så fint op, som når vi kørte med den selvkørende. Den er ikke nødvendigvis helt lige så snil, men den kan jo, ja, den er også noget mindre pris. Mm. Ja, og så hvorfor det blev 3, det var så fordi, at vi havde både Samson og Gøme, og vi ville gerne holde det nogenlunde ned på 2 mærker. Så vi solgte den Gøme-vogn der, og som også havde store hjul, så vi var rigtig glade ved, men så vi kunne gå ned af 2 mærker igen. Og, ja, og så, jamen, altså helt klart, vi er rigtig glade for at køre Samson, og det bliver vi også ved med. Vi har fået 3 nye til i år, så det er ikke sådan, at vi er ved at hoppe fra Samson, men de store hjul der, det er bare, altså det, når vi kører sammen, det er helt, helt vildt, hvad det gør forskel. Altså man skal være klar over, når man køber en forholdsvis ny mærke, at det er ikke kommet de samme vogne igennem som Samson-vogne, så det er klart, at det kommer lidt flere udfordringer, og det er vi også godt klar over. Men altså det der med altså selve køreegenskaben med, ja, det er levet helt op til forventning og bærer helt fantastisk op, og det kan vi også, altså vi har en 28 med sådan en Vitec bummer, og det er altså folk er helt vilde med at få den ud kontra, ja, særligt nu her tidligt på sæsonen, og det, ja, på grund af det høje. Ja. Det bliver på mange måder spændende at høre, hvordan sæsonen 2023 den udvikler sig med Votec-vognene hos Rosgård Maskinstation. Agri Tech Media vender tilbage og følger op. Desuden så fortæller vi meget mere om Rosgård Maskinstation. Det kan I roligt begynde at glæde jer til. Tak fordi I så med.